gør lige sådan. Hej alle sammen. Hej. Jeg er Magnus på besøg. Ja. Vi skal ud på Svamboen. Vi skal ud på Svamboen derovre. Så jeg viser en video. Ej. Men ham her, han skal filme mig. Oh fuck. Den på ryggen eller baglænden? Giv godt. Og nu vil jeg lave araber. Skrue. Det kan jeg lære humor. Ja, ham der er også god til at lave humor. Spike. Oh shit. Og så prøver vi en hoppe. Godt, og så prøver vi en stræk. Det er sjovt. Godt. Så prøver vi en araber i luften. Og nu Er det pause? knæ, og der er Okay. Skal Nu skal vi lande på knæ og lave halsbrug. Og så er jeg araber. Det var godt dårligt til. Så vi prøver at trække til tæller på. Nemlig. Og nu vil jeg Slutte. Nu vil jeg filme Magnus. Nej, det går ikke. Og han har også en YouTube-kanal. Og hvorfor siger det? Jeg er ikke særlig god til at hoppe, men jeg er så god. Det har jeg faktisk. Hvis du ikke ved det. Jeg tror, vi er nødt til at sige tak for det.